Og velkommen til den her video. Jeg ved ikke, hvad der skete for mig. Nå, venner, det er... Hvad ugedag er det? Det er onsdag den 9. november. Og jeg er hjemme i dag, som I kan se. Klokken den er 9 om morgenen. Så jeg har jo været oppe i noget tid. Theo han stod op klokken 6 i dag. Og det er seriøst live changing. Jeg tror endelig, vi har fået brudt hans modbydelige mønster, som sådan gik på, at han, inden vi satte uret en time tilbage, så stod han op klokken 5 hver dag. Og klokken 5, det er sådan lidt, altså det var træls, men i min opsigt, så sådan, det er alligevel morgen. Folk, der skal på et arbejde, står potentielt også op klokken 5. Men ikke derved sagt, at det ikke var nederen at skulle stå op klokken 5 hver dag. Også i weekenden, skal det lige siges. Men da vi så satte uret tilbage, så var det klokken 4 i stedet for hver dag. Så ja, jeg føler, at jeg er 100 års søvn bagud, for at sige det, som det er. Og nu er der så faktisk gået, jeg tør næsten ikke engang sige det, jeg er bange for at jinx noget. Men der er faktisk gået en uges tid, nok 5 dage, hvor at, vi ligesom har haft, at han er vågen klokken 6 i stedet. Så altså noget kunne jo altså rent faktisk tyde på, at hans krop så småt har vendet sig til vintertid. Og så kan jeg jo kun krydse fingre for, at det er noget, der har tænkt sig at vare ved. Nej, men jeg har afleveret Theo, eller det vil sige Mikkel har afleveret Theo i dag. Og jeg har selvstudie i dag, så det er jo dejligt. Så har jeg ligesom mulighed for at få gjort nogle praktiske ting i dag. Jeg har faktisk ret meget selvstudie her for tiden, og det er sådan ret lækkert, når man lige sådan har været på praktik, hvor der har været meget sådan hektisk hverdag, kind of thing, kørende. Og nu der er der sådan ligesom lidt mere ro på, kan man godt sige. Så ja, jeg nyder egentlig bare sådan lidt at have fleksibiliteten tilbage på min side, kan man vel godt sige, fordi nu er det så også rent sammen med Mikkel, han har ret meget på arbejdet her for tiden. Så der er det jo bare dejligt, at jeg så kan gå ind og tage den største del af alt, der har med Theo at gøre. Altså i forhold til sådan afleveringer, afhandling og så videre. Men ja, jeg tænkte egentlig også bare lige her, mens jeg sidder og lægger makeup, så kan jeg give lidt en sådan, opdatering på sådan life in general. Ikke at jeg sådan lige på stående fod har noget, hvor jeg sådan tænker, wow, det skal jeg bare have sagt. Men sådan nu har der bare været sket meget med Theo fuldt et år. Jeg er til en ny serie. Så er Theo mit barn, han er lige blevet overhørt den 7. oktober. Så er jeg jo blevet gift med Mikkel, som jo så nu er min husband. Og ja, så har jeg jo nu i en måneds tid arbejdet deltid hos Itchy, som var det sted, hvor jeg var i praktik. Men ja, så der har i hvert fald været sket ret meget i mit liv i oktober måned, som ja, I jo kan høre, hvis I ikke har set videoerne. Der er faktisk videoer fra det meste, der er både video fra Theos fødselsdag, og der er en video fra bryllupet, så I kan hoppe ind og se dem, hvis I vil se, hvordan de ting, de har forløbet. Men ja, den her video, det skal bare være sådan en lille hyggevlog, hvor at, ja, måske den faktisk kommer til at strække sig over 2 dage, fordi jeg sådan har sådan lidt hyggelige ting på programmet i morgen, og der er jeg nemlig også hjemme. Ikke fordi, at der ikke er skole, godt nok, men fordi Mikkel han skal simpelthen til København, så ja, vi har kun én bil, og jeg nægter at tage 3 timers offentlig transport for at komme i skole i Herning. Altså, det kommer ikke til at ske. Men jo, i morgen der skal jeg så hen og spise risengrød med min mor, fordi Mikkel jo er i København, så det skal mig til jo. Og ja, hater skal der helt, men jeg begynder at være i julestemning. Og ja, nu er jeg færdig med at få lagt lidt makeup. Og så vil jeg nok lige til at se, om der er kommet de sidste afsnit af Love is Blind. Fordi hold kæft, jeg synes, det er et program. Det er meget underholdende. Hvis I ikke har set det, så vil jeg bare sige, go do it. Det er på Netflix. Og så skal jeg lige have lavet et arbejde for et time imens. Så det vil jeg gøre nu. Nå, jeg er blevet færdig med at arbejde for i dag. Klokken er blevet 11. Så jeg tænkte lige, at jeg skal have lavet mig noget frokost. Jeg ved ikke lige helt, hvad jeg pynser på at lave. Det synes jeg er det største issue altid for mig, det er at finde ud af, hvad delen jeg kan spise. Jeg klipper helt sikkert det her, men jeg har no joke stået og kigget ind i køleskabet sådan 5 minutter nu. Jeg tror sgu, jeg går med en god gammel lags med kaldmad. Fordi det er jo super lækker. Så
sådan, når man lige har været så kvarter om, hvad fanden man skal spise, og man ender med en makrelmad. Ja, I don't even know. Det ser da meget lækkert ud, ikke? Eller hvad? Er jeg mega klam? Det ved jeg ikke. Jeg får sådan lidt barndomsvibes ved det her. Jeg har faktisk købt dem for TV's skyld, men nu fik jeg lige selv lyst til det. Så nu vil jeg lige spise til mad, og så vil jeg lige se Love is Blind. Så ja, der vil jeg hoppe ind og gøre. Nå, nu er klokken faktisk også blevet 10 minutter over 12. Jeg har bare siddet og spist min mad, og så har jeg set begge de to afsnit, der kom ud af Love is Blind i dag. Og er man en kæmpe type, hvis man græder over reality tv? Ja. Og så vil jeg bare sige til dem, der ser Love is Blind, kan vi lige snakke om, hvor mega skønne SK og Raven er. Altså, my heart. Jeg skal nok lade mig spoile noget, men... Men nu har jeg så bare siddet i sofaen hele morgenen. Slash formiddagen, så nu tror jeg lige, det vil være tid, at jeg skal uden for en dør. Og så plejer jeg at lytte til lydbog. Jeg er i gang med at læse denne her, A Court of Mist and Fury, som er en fantasybog. Den lytter jeg så også på lydbog, når jeg f.eks. kører bil eller går tur og sådan noget. Så ja, jeg tænker egentlig bare, at jeg vil snuppe den i ørene, og så ud og få noget frisk luft. Snack til mig selv. Så jeg tror, at jeg vil sidde og få det spist og se noget YouTube, og så det er nok også ved at være op over til, at jeg skal have hentet en lille teomus. Og så tænker jeg, at jeg lige vil ind til byen og købe en julekalender til Mikkel, for han har nemlig købt en julekalender til både mig og Theo. Han har købt Kinder, fordi det er sådan min yndlings. Så jeg tænker, at jeg vil købe M&M's julekalender til Mikkel, eller hvis jeg kan finde et eller andet, fordi det er en chokolade, han sådan ægte elsker, føler jeg, at det er sådan sneakers. Nu må vi lige se. Jeg skal vel have købt en julekalender til ham. Nå. Kan vi rende op og få hentet? Lad os så. Okay, det var mit ur. Shut up. Jeg vil til at rende op og hente Theo. Jeg skulle lige sige Mikkel. Theo i vuggestuen. Mikkel han er på vej hjem. Han har været i Aalborg butikken i dag. Og jeg vil gerne endnu købe den der julekalender. Så jeg får lige kørt op efter. Eller jeg fik godt. Jeg får lige gået om efter Theo i vuggestuen. Og så skal vi ind efter den der julekalender. Jeg håber vi kan nå at finde en i hvert fald. Se, hvor jeg har. Wow. Er det til Tjue? Det er til dig. Nej. Prøv at se, Tjue, den er gul. Den er gul. Og ved du, hvad jeg mere har? Jeg har købt kage. Er det til senere? Ja. Tre kager. Jeg kunne ikke vælge. Vores lampe ud i køkkenet gjorde godt nok en gul, hva'? Ja, det er blevet aften. Jeg snakker lige lidt lavt, fordi Theo ligger og sover. Men som I kunne se, så har jeg købt noget kage, som jeg har købt for at gøre Mikkelmusen glad. Jeg købte det fra Lavkagehuset af, og I kan se, der har været mus i. Jeg købte en romkugle, en himbersnit og en træstamme. Måske lidt overkill, men jeg kunne ikke simpelthen ikke lige vælge. Er det ikke som om, at det ikke er helt lige så gul ud mere nu? Nå, jeg skal til at lave aftensmad. Jeg skal til at lave sådan noget, der hedder tortilla pizza. Og jeg har faktisk aldrig prøvet selv at lave dem før, men jeg har set dem rigtig meget, og de er blevet hypet ret meget, så jeg glæder mig. Og vi laver vores med chorizo-pølse.
morgen, og velkommen til en ny dag. Nej, det er dagen efter, og klokken den er blevet 10 nu. Og jeg føler ærligt talt, at klokken den er sådan 4 om eftermiddagen. Jeg ved ikke lige, altså sådan... Ingen af, fordi jeg har været mega tidlig, og vi har været op 5:30. Det er jo egentlig fint. Men ja, jeg synes bare, at tiden den virkelig har sneglet sig afsted. Nej, men jeg har faktisk lige været ved at sådan pakke nogle returpakker, som jeg lige skal ned med. Og så kunne jeg virkelig godt bruge en energidrik. Ja. I know, it's my guilty pleasure. Nej, så jeg overvejede lidt, om jeg lige skulle gå ned efter sådan en i forbindelse med, at jeg går ned med mine pakker. Og så har jeg også nogle andre ting på min to-do. Jeg skal lige have tjekket lektier i hvert fald, og så vil jeg gerne have redigeret videoen færdig i løbet af i dag og i aften. Ja, så skal jeg også hente Theo, vi skal op til min mor her risengrød, og så skal jeg muligvis ind til byen lige senden og have købt noget, som skal bruges til julegave. Det kan jeg så af god grund ikke sige, fordi at det er til min mor og far, og de ser også mine videoer. Så. Men nej, skal vi ikke bare lige få sko og jakke på, og så ned med pakker, og så kan jeg lige få noget koffein, så jeg forhåbentlig lige sådan... for min hjerne til at fungere. Oh my god, menneskerne! Jeg er med min energidrik, og jeg har bare lige været ved at rydde op, for jeg er lige en seriøst lort herhjemme. Sådan virkelig, det ligner en bum, der er sprunget. Og jeg kan simpelthen slet ikke begribe, at klokken den ikke engang er 12 endnu. Kan der ikke de dage, hvor man bare sådan er sådan helt ude af tidsfornemmelse sagt det? Sådan har jeg det i hvert fald. Og det er også derfor, jeg sådan lidt begynder at føle, at der snart lige sådan skal ske et eller andet, hvis jeg ikke skal blive sådan helt loco. Så ja, jeg overvejer faktisk lidt, om jeg skal sådan tris ind mod byen-agtigt. Jeg kunne også godt lige tænke mig lige at kigge i nogle butikker. Så ja, jeg tænker, at jeg trisser ind mod byen, og så får jeg i hvert fald lige købt det til min mor og fars julegave, om ikke andet. Og så må vi jo lige se, om det er noget andet, jeg også falder for. Så er jeg hjemme igen, og jeg er mega sulten lige nu. Det er jo livets store spørgsmål, hvad der lige skal ske her. Jeg købte den der hvide strik, sådan off-shoulder strik, og så købte jeg sorte suitpants. Og jeg kunne kun have med sådan 320 kroner. Det er jo vanvittigt, jeg forstår ikke, at det kan være så billigt, men det er bare fordi det robot, vi har, det er sådan seriøst ved at blive for gammelt. Så ved jeg ikke. Help me out, vil I spise det her? Det er nok i hvert fald over en uge for gammel. Okay, jeg tror, jeg tager nogle riskis. Så ved jeg, at jeg i hvert fald ikke får dårlig mave. Jeg kan godt lide, at jeg siger det, og jeg lægger det tilbage i køleskabet. Godmorgen, har jeg lyst til at sige. Jeg har lige taget en times lur-ish. Jeg ved ikke rigtig, hvor meget jeg har sovet faktisk, men jeg har brug for at slukke min hjerne. Lukke mine øjne. Og det var mega dejligt, men kender jeg det med, når man så vågner. Så han var sådan en total identitetskrise, og bare sådan tænker over sådan livet, og hvorfor vi er på jorden og sådan noget. Altså, jeg får det næsten hver gang, hvis jeg så altså middagslur eller noget i den retning. Det er sådan øjeren. Nå, men klokken den er faktisk 20:03, så jeg går op i stativ nu, og så går vi hen til min mamma. Og spiser risengrød, og jeg glæder mig, og det bliver mega hyggeligt. Så ja, lad os komme afsted. Hej, Tilda. Ja, hej, Skjæl. Kan du sige hej? Hej. Hej, hej. Hej. Ja, det er rosiner. Er det lækkert? Okay.
Nå, hej folks, det er simpelthen dagen efter, og det er det, fordi jeg ikke fik filmet en afslutning i går. Jeg havde nemlig en rimelig hektisk afslutning på dagen i går, som simpelthen gik på, at da jeg skulle gå hjem for min mor, så kunne jeg ikke komme ind i opgangen. Så det var jo dejligt med Theo, der var træt, og det var ved at være puttetid, og Mikkel han var i Kolding, altså et andet time væk fra Randers. Og ja, vi har ikke nogen ekstra nøgle, fordi den er blevet væk. Så jeg gik rimelig meget i panik, og det var så hektisk, altså det, jeg kan slet ikke sige, hvor helt det siger. Jeg kom svedt i hvert fald. Ja, så jeg fik slet ikke lige afsluttet videoen i går, men jeg vil egentlig bare lige sige tak, fordi I har set med. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt at følge med på 2 dage i mit liv. Og så, så glæder jeg mig til, at vi endnu mere nærmere december, der kommer til at være en masse sådan julehygge-vlogs incoming. Men ja, jeg vil bare sige tak for den her gang, og vi ses i min næste video. Hej.